Hej og velkommen til video. I fredags, der vandt Jasmin og Michael Olsen. Godt klaret af dem. Jeg har stemt dem så meget på dem, og jeg holdt af dem. Måske for mit langt hår. Jeg har orange hår. Jeg har lidt orange, brun, guld og lyst sådan en blanding, og det er sejt. Ej, hvor er det sejt. Jeg vil bare lige sige, glæder jer til december. Vi får I ædneskaber i dag derude, og husk at skrive, hvad I mener, hvad I mangler. Hvad skal I huske at sige i videoen. Og forresten, hvis nogen derude, der mangler en hel kasse med 30 Valters julekort. Valters julekort. Julemirakel. Jo. Sådan en kasse mangler, hvis nogen er AB'er eller content creator ligesom mig, så husk at like, subscribe og klikke på klokken. Hej.